Hej og velkommen ombord på Kongeskibet Dannebrog, vores nye fantastiske udstilling, som Hans Kongelige Højhed Kronprinsen åbner i dag. Nu vil jeg invitere kronprinsen over for at åbne udstillingen. Så vi vil altså se, når kronprinsen lige om lidt tager det første trin på falderæbet, så lyder signalet fra bådsmandspiben, altså en markering af udstillingen åben. Det sker her. Med altså vores nye udstilling Kongeskibet Dannebrog åbnet officielt af kronprinsen.